skal ikke sige til mig, at jeg ikke kan blive mekaniker. Det skal jeg lige have lavet lidt om på. Man oplever ikke rigtig nogen nederlag. Det er sådan, så det er nogle rare mennesker, der. Der er mange ting, som jeg ikke turde at gøre, dengang jeg startede heroppe, men som jeg godt tør nu. Vejen til succes, går den omkring Brande? Det kan man nok ikke udtrykke meget klarere. Eleverne de kommer her, fordi de ønsker succes, fordi de forventer succes, og det får de. Mange elever, når de kommer, så siger de, nu kan det være nok, nu skal det være, og det er så der, vi træder til. Prøv at høre her. I to, I har haft, du er aggressiv, og du har haft travlt med at gå og tale dårligt om hans kæreste. Også? Du er submissiv, så du går bare med som en tynde øl her ved siden af. Og Peter, du er assertiv, det vil sige, at du prøver egentlig at straighten lidt ud. Du er også aggressiv, så det er rigtig godt med to aggressive. Så bliver der noget spil, ikke også? Nej, jeg skal nok holde min kæft. Så sig sgu da noget, mand. Hvad fanden skal jeg sige, mand? Nu skal du huske til at tale pænt. Ja, det synes jeg. Har du et problem? Også, du skal. Peter, skal jeg lige komme og redde dig? Peter, hvad er det, der foregår her? Det er sådan noget teater. Sådan noget kommunikationsøvelse hedder det. Okay, og hvad tror du får ud af det? Jamen, man lærer at styre sit temperament. Vi har slået teater og psykologi sammen, fordi de to fag er så nært beslægtede. Så vi starter ud med at give dem eleverne sådan en teoretisk baggrund i psykologi, og så fortsætter vi hernede i Storsal, hvor vi så laver nogle gulvøvelser, og hvor de får lov til at bruge deres krop lidt, og prøve nogle af de der teknikker, som vi lige har stået og forklaret dem af hernede. Hvorfor har du i det hele taget valgt at gå på den her skole? Jo, jeg kørte galt for nogle år siden, og så ikke rigtig været lidt jobtræning og noget. Man har ikke rigtig lavet noget. Og så kom jeg så her. Hvad er det, der er specielt ved skolen her? Jamen, de er gode til mennesker. Også sådan mange forskellige mennesker. Og man kan sådan få plads. Og hvis de vidste, hvad de skulle igennem i sådan et forløb, så havde de nok ikke valgt det her fag, fordi det er meget grænseoverskridende. Og de lærer utrolig meget om sig selv, om deres omgivelser, om hvordan de virker i et rum, og hvordan at de ligesom kan komme videre til, når de skal ud og søge job og i uddannelse osv. Have en tro på sig selv, og en tro på, at de nok skal klare de fremtidige problemer eller situationer, som de står i. Forhåbentlig er jeg blevet klogere på mig selv, og fået lidt mere ro i kroppen. Og så blevet klar til at begynde at arbejde igen forhåbentlig. Det er det. Og det lykkes? Det må jeg sige. Jeg får altid gåsehud den sidste gang, hvor de skal fremføre en større forestilling over, hvor langt de egentlig er nået. Det er fantastisk, så store spring de kan tage fra start og så til slut. Så succes at gå på den her skole, kan man sige det? Ja, jo. Hvorfor? Jo, fordi man oplever ikke rigtig nogen nederlag, eller man sige. Det er sådan, så det er nogle rare mennesker, der er. Vores pædagogik er lagt an på og beregnet til, at de her elever de skal kunne vokse både personligt og socialt, men jo også og først og fremmest fagligt. Og så er vi jo en IT-højskole, og det betyder, at eleverne lærer IT-redskabet at kende. Og en af de ting, som er vigtige, specielt for vores ordblinde elever, specielt for dem, som har sværest ved at læse og skrive, det er den forholdsvis nye opfindelse, der hedder en læsecomputer med skrivestøtte. Og via læsecomputer med skrivestøtte kan eleven lære at læse på et niveau, som gør, at vedkommende kan gå igennem den uddannelse, som må følge efter et højskoleophold. Nu vil jeg fortælle lidt om mit liv hele tilbage fra da jeg... Og hvorfor er det lige, du har valgt de her ting? Nu har jeg været ude og arbejde i nogle år derhjemme, og hvis jeg skal blive ved med at klare her arbejde, så skal jeg i hvert fald være bedre til at læse og skrive.
Fordi nu, jeg arbejder hjemme som mekaniker, men de sagde til mig, da jeg startede på teknisk skole, at jeg blev aldrig mekaniker, fordi jeg kunne ikke læse og skrive. Og så er det bare med at gøre noget ved nu, inden man bliver for gammel det. Rigtig mange de har jo en drøm om en uddannelse, som de gerne vil videre med. Og det, der har stoppet dem indtil videre, det er, at de ved, at de kan ikke klare social- og sundhedsskolen, de kan ikke klare teknisk skole, eller pædagogseminariet, eller hvad det nu er, de gerne vil i gang med. Og når de så finder ud af, hvad de hjælpemidler, som vi har her på skolen, kan gøre for dem, så tør de. Selvtilliden bliver styrket, og de tør gå i gang. Michael, når du er færdig her, hvad forestiller du så, du har med i din rygsæk? Jamen, en hel del bedre til dansk undervisning. Og så regner jeg med, at jeg skulle på teknisk skole, når jeg kommer hjem, fordi I skal ikke sige til mig, at jeg ikke kan blive mekaniker. Det skal jeg lige have lavet lidt om på. Du vil gerne være mekaniker? Lige nøjagtigt. Så vejen til succes, kunne man sige det omkring skolen her? Ja, det er man nødt til, hvis man skal videre. Så er man nødt til at skal have noget med i rygsækken. Men præcis, hvordan skaber I den succes? Vi skaber succesen, fordi vi giver eleverne de rammer, som er nødvendige for at kunne udvikle sig. Når man kommer med nogle oplevelser i rygsækken, som har gjort, at man ikke helt stoler på de rammer, man har været i, og man stoler heller ikke helt på sig selv. Og det er det der, vi skal dels at skabe de rammer, som skal være så trygge og præcise, så eleven kan udvikle sig lige så vildt det være skal, inden for rammerne. Det drejer sig om det kreative, det drejer sig om det faglige, og det drejer sig om den her personlighedsudvikling, som skal til. Du skal jo have et selvværd for at overhovedet at lære noget. Så det er klart, det må vi være medvirkende til sammen med eleven og bygge op. Og det gør vi på mange måder. En af måderne er vores vejledning og afklaringsindsats. Og den består i, at eleven, når han eller hun kommer hos os, har en samtale meget tidligt i forløbet. En midtvejs og en samtale i slutningen af forløbet. På den første samtale, som en elev er til i starten af forløbet, hvor eleven regner op, hvad drømmene måtte være om uddannelse og job bagefter, der sætter vi nogle slogans an, som eleven kan rette sit ophold ind efter. Ja, et eksempel på et slogan kan være, at jeg vil læse 10 minutter hver dag efter aftensmaden. At jeg hver morgen skal sige til mig selv, at jeg er god nok, og at jeg skal sige, at jeg godt kan, og jeg gerne vil. Og så skal jeg sige, at jeg i dag gør det bedre, end jeg gjorde det i går. Og så skal jeg arbejde med mig selv og mine reaktioner, og så lære mig selv at bedre kende, og så have mere selvtillid, åbne mig mere for de andre, og være med i imødekommen, og tale med de andre. Nu gik jeg sidste ophold, og der er mange ting, som jeg ikke turde at gøre, dengang jeg startede heroppe, men som jeg godt tør nu. Altså, ja. Hvordan føles det? Det føles rigtig godt. Det er jeg rigtig glad for. Man kan næsten kalde det en succes. Ja. Okay. En hel del. En oplevelse. For livet, tror jeg. Går ud fra. Regner med. Og du tør at stå frem? Ja, helt sikkert. Det skal jeg. Det er mit mål. Laver skolen også selv sin egen slogan? Det gør vi, ja. Og jeg synes, hvis jeg skal nævne et slogan, som matcher de ting, som jeg har nævnt indtil nu, så skal det være en af de slogans, som virkelig både siger noget om skolen, og siger noget om eleverne, og siger noget om den udvikling, de kommer igennem under et ophold på Brande Højskole. Og det slogan lyder, du bliver aldrig den samme igen.